Vi starter heroppe med displayet, kigger på, hvad for den, der står heroppe. Hvis man så kører almindelig ishockeykamp, så er det ishockey, den skal stå på. Man kan køre på pilene på de to E og F. Her der kan man vælge minihockey, hvis det er minihockey, man skal køre med. Lige nu der vælger vi ishockey ved at trykke på vælger. Vi starter med at kigge på, hvordan den står her i tid og i pause. Her der står den på 15 minutter, men vi vil gerne køre 20 minutters kamp nu, så vi trykker på E ud for tid, går ned og taster 20 og trykker på den her enter, hvor den røde lampe lyser, og så står der 20 minutter oppe i tid. Vi kigger på pausen, den kunne også være forkert i forhold til, hvor den har været sidste kamp. Her står den til 15, så det er rigtigt. Hvis man nu vil spille en kamp, hvor vi kun har 2 minutters pause imellem de to perioder, trykker man på pause. Igen går ned og trykker 02 og trykker enter, så står der 2 minutters pause. Når vi starter med at køre tiden herover, trykker man start, så kører tiden op i displayet. Det er over, der sker ingenting.